moi. Mouïka. Mouïka. Aïe aïe aïe. Ide, ide po mene, prelo, vnimav. A gde naše peseke? Peseke, gde? Dobar dan, s prijezdom vas. Žara? Možda zvarec. Zvuk. Zvjeram se, zvuk. No čo? Tam gde ležava? Tam gde pomna? Да. Пальчик забери з ротика. Пальчик забери. Ні. Камера сейбер. Ой, дивись, покружися. Така. Wi-Fi, все, що треба, no. Коштує 700 гривень. Уже для того, что его водка тебя. Водка, водка. Голубцы. Sehr gut, liebe Sie in Wand. Группа.
Wilko. Z te ręki łezik. Nie. Hvad så du ikke, skæske? Det er ikke god form, skæske. Sidder sig en lort. Jeg bare kigger på mig. Mine arme. Jeg bare skider på. Fuck.
Лариса. Har du været lige ikke så længe siden? Nej. Det er pinde med mennesker, hvad er det her? Ja, det skal vi bare se. Prøv at se, der er også en tydelig en der. Sidst, men det er græs i de pølserne, så er det fint. Der er ingen menneskeknogle. Nej. Ja, det ved jeg jo ikke.
Так.